Ja, vi er ved at være klar hernede med Jespers traktor og Lars' SCT-vogn her. Vi skal se, om vi kan få trukket lidt her. Ja, men vi er klar her. Så bliver der spændt op nu. Ja. Yeah. Ej, nu begynder den at hoppe for ham, du. Så kører den. Og kæft, den laver hjulspil med asfalten. Det var sindssygt. Den laver en hjulspil. Den laver en hjulspil. Den er... Nå. Kan den få spærre på? Jo. Få lidt spærre. Ja, få lidt spærre på. Ja, Nå, så kører vi tilbage igen. Har du tænkt dig at lave et hjulspil? Ja, det kører der bare gå. Den kører bare med hjulet rundt. Det gav da godt ud af udstødningen der. Prøv at se det her. Det er sindssygt, mand. Prøv at se her, mand. Det er ikke noget, mand. Godt med tomgang. Ja. Så. Ej. Nu med højre gear. Prøv at tage filen, så ikke det bliver så langt, hvis man skal sidde og se på skiltet. Så bare stop.